dag skal vi tale om tid. Tid er den eneste ressource, som er fuldstændig ligeligt fordelt blandt os mennesker. Vi vågner hver morgen op til 24 nye, dugfriske og helt ubrugte timer. I dag, i morgen, dagen efter, dag efter dag, lige frem til den dag, hvor ikke de kommer mere. Når vi får den vildfarelse, at tiden er knap, så skyldes det ikke, at der er for lidt tid. Det skyldes, at der er alt for meget, du skal, eller alt for meget, du vil. Så det handler om at vælge. Det handler om at prioritere. Hvad er egentlig det vigtige? Hvad er egentlig vigtigt, du bruger din tid på, så du oplever det liv, som du gerne vil leve, med den glæde, som du ønsker, og den livskvalitet. Jeg oplever, at mange mennesker har rigtig, rigtig travlt. De skal have noget hele tiden. De halser afsted. De er helt holdt op med at mærke, hvad det gør ved dem, eller hvordan de har det. Og når det sker, uden tanke for vores værdier, så kan det komme til at løbe af med os. I alle coachforløb kommer vi omkring tid, prioriteringer, valg og principper. Det er fuldstændig uundgåeligt, fordi det er en del af det at være et moderne menneske. Jeg kan også selv opleve, at der er masser af ting, jeg gerne vil. Alt for mange i forhold til, hvad tiden er til. Og det dur ikke. Så det er ret vigtigt for mig at prioritere, og jeg har fundet mine måder at gøre det på. Og det kan du også finde.